Først vil jeg sige tak til Henriette for invitationen til det her spændende seminar. Det er et fantastisk spændende program, og jeg er rigtig, rigtig glad for at få mulighed for at være her. Henriette spurgte mig, om jeg ville løfte frem nogle tråde fra en forelæsning, som jeg holdt for et hold dejlige studerende på kurset eksperimentel arkæologi sidste år. Og jeg vil forsøge at tage et par af de her tråde op på den her forelæsning, så det bare bliver et par, for det var en virkelig lang forelæsning. Så jeg tænker at diskutere lidt grundlæggende perspektiv på den praksis, som vi egner dagen til i dag, det her med at rekonstruere. Og mit håb er, at de her perspektiv kan bidrage til stof til eftertanke. Jeg vil sige lidt kort om mig selv først. Jeg kommer fra en arkæologisk baggrund. Jeg har taget min Ph.D. fra Lunds Universitet. Og inden jeg tog den, så tog jeg en socialantropologisk magister, også fra Lunds Universitet. Jeg tror, det er den her baggrund, som gør, at jeg gerne tager på mig rollen som observatør. Jeg træder et skridt tilbage for at se på såvel forhistorien som vores praksis som arkeologer. Og det er også det, som er blevet et udgangspunkt i dag. Da Henriette spurgte mig, om jeg ville være med i dag, så satte jeg mig og tænkte over rekonstruktionen i vores arkeologiske virke. Hvilken rolle spiller videnskabeligt som habitus? Som udgangspunkt er der flere sider af rekonstruktionen. Den har sin grund i den arkeologiske praksis, forskningen og eksperimentet. Men den er også en del af formidlingspraksisen, eller om man vil oplevelsesindustrien. Og det er de her forankringer, som jeg vil kigge lidt på. Når min store forskningsinteresse har været og fortsat er håndværk og teknologi, så er det jo netop tilblivelsen af rekonstruktionen, som jeg finder interessant, men her er det tilblivelsen i mere end en forstand. Så vi starter med at se på det arkeologiske virke. Man kan sige, at den arkeologiske gerning er delt i to, tanke og handling. Helt basalt. Og når det gælder handling, så skulle man kunne argumentere, at det er præcis det, som skiller arkeologien ad fra sine søstervidenskaber i humaniora. Arkeologien er til og med afhængig af et nært fysisk engagement med materialet. Et engagement, som også forandrer og former materialet, nemlig udgravningen. Og det er bare en del af flere handlinger, som tilhører den arkeologiske praksis. Den arkeologiske handling og praksis inkluderer indsamling, iagttagelse, observationer, dokumentere, udgrave, og det vil sige destruere, udføre eksperiment og formidle. Formidle mener jeg at skrive, gestalte, berette osv. Den sammenkobling af de her processer er der naturligvis en kognitiv side af arkeologien. Vi samler og sorterer data, vi klassificerer og kategoriserer, vi forsøger at forklare, forstå, fortolke. Vi skaber vores kundskab, vi formidler de valgte og skabte narrativer og gestaltninger, såvel som vi bygger op en tekst. Før og efter alle handlinger og tanker ligger de teoretiske udgangspunkt. Et givende metafor, synes jeg, er, at det er de briller, man har på. De her briller giver dig perspektiv. De er styrken i linsen, de er potentialet og begrænsningerne. Og de er skabt af tidligere erfaringer, sociale og kulturelle tilhør. Materialet i sig, vores fysiske engagement med materialet, det vil sige udgravningspraksisen, såvel som de forskningsinteresser, vi har. Så egentlig kan vi aldrig tage af de her briller. Det går ikke. Det er kernen af spørgsmålet om, hvordan man som individ ser på tingens væsen og væren, og hvordan noget kommer til at eksistere. Det er det ontologiske udgangspunkt. Da vi som arkeologer beskæftiger os med studier af mennesker, er det interessant for os at kigge på netop forforståelsen af mennesker som art, såvel som menneskets handlinger og måder at tilpasse sig verden. Det er også tanker og forhold til, hvordan vores viden skabes, konstrueres og bygges op. Tanker om selve videns natur. Tanker om objektivitetens paradoks, det vil sige dit epistemologiske udgangspunkt. Hverken eller er givende størrelser. Hver eneste menneske, der sidder her i salen, har sin egen unikke livs- og forskningshistorie. Den består af livserfaring, jeres måde at sanse og opleve verden, de studier, I har gjort, mennesker, I har mødt, som har inspireret eller provokeret, de bøger, I har læst, de fantasier, I har haft som børn. Og alt det her har været med til at forme jeres ontologiske og epistemologiske udgangspunkt, det vil sige jeres teoretiske fundament. Det er det, som gør, at I alle sammen her bidrager med noget helt unikt for den forskning, I gør, eller til den forskning, I gør. Og de rekonstruktioner, som skabes. Noget, som ingen af dem her kan bidrage med. Den her unikke pakke, den fusioneres med jeres forskningsspørgsmål, studiemateriale eller rekonstruktion, som skal gøres, og som bliver gjort til de resultater, som vi blandt andet har privilegiet at få se her i dag. Så det er altså ikke givet, at der er en eller to måder at opvære læren og kundskab på naturligvis. Det, som er givet, er, at man har en forforståelse som forsker, håndværker, formidler, og det har en stærk indflydelse på din gerning.
Rekonstruktionen hører som oftest under kategorien eksperimentel arkeologi, eller i alle fald kategoriseres den herunder. Og det er en gren af arkeologien, hvor handlingen står i centrum. Eksperimentel arkeologi har tidligere rummet både oplevelser og eksperimentet, men det er skilles ad og anerkendt som to forskellige sfærer nu. Den eksperimentelle arkeologi hviler på spændingen mellem to videnskabsfilosofiske retninger, positivisme og hermeneutikken. Inden den positivistiske synssæt, så har man en essentialistisk opfattelse af kultur og natur. Det som han hævner deterministiske egenskaber, som er helt frigjort fra konteksten. Et hermeneutisk perspektiv derimod har en subjektivistisk fortolkning af kulturelle konstruktioner, som er historisk kontekstbundne, variable eller til og med kan opfattes som illusioner, og det er en stadig konstruktion. Af de her to så udspringer to forskellige forhold til historiens forløb. Dels en lineær og dels en, som er varieret. Ser man på i forhold til historien som et lineært forløb, så har man ideen om, at processer, relationer, agenter og institutioner ikke kan opretholdes i ubalanceret tilstand. Man har altså en idé om maksimal funktionalitet i grunden centralistisk. Ideen om, at mennesker og miljørelationen ikke kan være pluralistiske og styrende. Han taler om en entydig tilpasning, det vil sige deterministisk. Der er en idé om, at det historiske forløb er ulineært og bundet. Man skulle kunne argumentere, at det er let at falde ind i den her opfattelse som arkeolog, for vi står med facit i hånd, hvordan det blev, og så kigger vi tilbage til stykket. Problematikken med denne tilgang er tydelig, når man forsøger sig på at spå fremtiden. Om nogen kunne, så burde det jo være os, eller hele verdens arkeologer. Vi har altså en indsigt, der bliver ind i mange forløb, som har været i menneskets historie. Men det kan vi ikke. Og det har at gøre med, at arkeologien har vist os, at processer, relationer, agenter og institutioner kan opretholdes i en ubalanceret tilstand, men efterstræber ikke altid maksimal funktionalitet. Og der er en indeboende pluralitet i relationen mellem mennesker og miljøet. Der er en erkendelse af, at historiske forløb ikke er uliniære, bundne eller unikke. Man har altså en erkendelse af de historiske variationer, og det er knyttet til det hermeneutiske videnskabsfilosofiske perspektiv. Eksperimentel arkeologi tilbyder os et utroligt redskab i forståelsen af forhistorien. Forståelsen af processer, funktioner, teknologi, konstruktioner og handlinger. Forståelse af livet, hvis man er en håndværksnørd som mig. Eksperimentel arkeologi er en metode snarere end et felt i mine øjne, og det kræver utrolig meget af den forskende, i det man i nogen grad ønsker at projicere datiden ind i nutiden for at forstå eller gestalte den. Og det er vigtigt at huske kulturen, samfundet og menneskets plasticitet historisk. Gør sig bevidst sin unikke rolle som fortolkende medskaber af den arkeologiske empiri. Gør sig bevidst sin unikke rolle som fortolkende medskaber af de arkeologiske eksperimentelle resultat. Og siden de er så stor del af resultatet, også at formidle den ontologiske epistemologiske perspektiv, som man bringer til forskningen, enten et resultat af et metodeafsnit. Og det er de her perspektiver, vi kan mere til vores gestaltning af forhistorien. Nej. Som sagt er det en kompleks proces at processere forhistoriske handlinger frem i nutiden. Og det er præcis det ambitiøse projekt, man har både i eksperimentet og rekonstruktionen. Og det er den individuelle oplevelse, som sætter kæppe i livet. Individets unikke egenskaber, som er et resultat af kroppens plasticitet, sansapparat, ontologiske, epistemologiske udgangspunkt, interesse og kundskabsniveau. Alt det her påvirker, hvad individet oplever, fokuserer på, ser, sanser og fortolker. Og det er også afgørende for, hvordan håndværkeren i dag og håndværkeren der interagerer med sit materiale og de skabelser, som bliver gjort. Derfor er det vigtigt at kigge på håndværkerens plads i sin kontekst, håndværkerens unikke fysiske sansapparat, kropslig plasticitet, læringsbaggrund, som tager hele håndværkskomplekset med sig, hvilket er et tema for et andet foredrag. Noget, jeg finder særlig interessant med rekonstruktionen, er vores store behov af den gestaltende praksis. Det er en utrolig tilfredsstillelse at se hypotetiske skabelser baseret på de fragmenter, som vi altid er omgivet af. Kan det være det, der er behovet? Vi vil virkelig bare gerne få lov at se vores studieobjekter. Det er et vigtigt spørgsmål også, hvem vi vil nå ud til og med hvilke billeder. For det er jo blandt andet billeder, vi skaber med rekonstruktionerne. Hvem vil vi nå ud til i vores samfund og hvorfor? Hvilke narrativer løfter vi frem og hvorfor? Oplevelsesarkeologien, såvel som eksperimentel arkeologi, tilbyder os et unikt redskab. Det giver os mulighed at visualisere, det giver os mulighed for en empatisk kontakt eller indlevelse i forestillings mennesker.
Det giver os mulighed for kontakt med det, som vi ikke kan formidle igennem andet end tilfældigt fragment. Og det er et stærkt redskab, når det gælder formidling. Men hvad er det, vi formidler? Det giver videre et stærkt redskab i forståelse af processer, men hvilke processer der taler om, datidens eller rekonstruktionens, det vil sige nutidens. Arkeologien er for mig videnskab om menneskets kapacitet og kreativitet. Den muliggør en slags kortlægning over menneskets gøren og laden med enormt bredt og tidsdyb. Jeg anser, at det arkeologiske resultat bør løftes fra en begrænset narrativ om nationen eller kulturen. Arkeologien byder os på det enorme potentiale i forsøget at forstå os selv som art, såvel som de små berettelser. Og de allermindste berettelser, eller de helt hudnære som klædet på ryggen, det er relevant for os alle sammen. Tak for jeres opmærksomhed.